Jeg leder efter mig selv. Hvad betyder det? Bliver jeg væk? Mistede jeg mig selv? Igen. Igen. Igen og igen. Går jeg en tur med mit hoved, med min krop og min sjæl. Hvorfor var jeg? Nå ja, det var spørgsmålet. Hvis jeg ikke kender dig, har du sådan en betydning for mig? Hvis jeg ikke kender dit navn, har du så et? I min verden er dit navn ukendt og irrelevant. Muligvis ikke eksisterende. Har du en betydning for mig, hvis du ikke har en betydning for mit liv? Hvem er du, før jeg lærer dig at kende, underforstået at jeg nogensinde gør? Er du glad, kæk, vred, forvirret, snaksalig, stille, anderledes og eller lykkelig? For mig er det vist ligegyldigt alligevel. Irrelevant. Jeg ved, mit mig også leder efter mig. Tror du, hun savner mig? Men hvem er du? Hvem er det, jeg stiller de her spørgsmål? Jeg leder også efter svar. Men hvem er du? På... Vent. Hvad var spørgsmålet? Svar. Spørgsmål. Hvad var spørgsmålet? Hvor meget skal der til, før jeg kender dig? Kender jeg dig, hvis jeg kender dit navn? Kender jeg dig, hvis jeg kun kender overfladen? Kender jeg dig, hvis jeg har mødt dig? Kender jeg dig, hvis jeg kun kender den del, som du vil have mig til at kende til? Kender jeg dig, hvis jeg kun kender den del, som du kender til? Kender jeg dig, hvis jeg ikke kan kende dit liv? Hvem er du? Hvem er jeg? Må jeg vide lidt mere? Jeg tror ikke, du er som alle andre, hvis man lærer dig at kende. Er det ikke sådan med os alle? Hvis en person er som alle andre, er det så ikke i virkeligheden bare fordi man ikke kender dem? Hej. Du er i live. Jeg leder efter en mening. En grund. Tilladelse. Et formål. Tomrummet. En årsag. Jeg leder efter plads. Tilladelse efter en mening. Og til tomrum. En grund. Og efter plads. Til intethed. Mening. Og til tomrummet. Jeg leder efter tilladelse. Jeg leder efter en grund. Plads. Jeg leder efter tilladelse til at gøre, som jeg vil. Hvor ironisk. Hvor leder man efter de ukendte? Hvor leder man efter det, man ikke ved, hvad er?
Hvad leder du efter? Mine bilnøgler? Men du har ikke nogen bil. Nå nej. Der var det. Tomheden. Og der var jeg.